Jeg står og venter på min kæreste. Venter spændt. Har ventet længe. Der er godt nok kun ventet 5 minutter, men det svarer ligesom 5 timer, ikke? Sådan er det. Og ligesom når hun skal ringe, så stiger på telefonen, som om den var et fjernsyn. Og det er for fedt. Det er essensen i det hele. Det er det, der gør, at det summer i maven, ikke? At man klapper i hænderne om morgenen og siger, yes, jeg har 2 arme og 2 ben. Alt kan ske. Jeg kan blive forelsket. Jeg kan vinde i lotto. Jeg kan dø. Livet er, hvad man gør det til. Og livet, det er smukt. Jamen, jeg har mødt hende en tilfældig aften i byen for en måneds tid siden, hvor jeg jagtede hende en tidlig morgenstund. Ikke særlig konstruktivt. Jeg har nok fået lidt at drikke, det indrømmer jeg. Så fik jeg hendes telefonnummer. Jeg tror, at jeg fik ret, og hun fik fred. Og så ringede jeg op, og så har det kørt lige siden. Så det stille og roligt er det blevet bygget op, ikke? Så nu ligger den og ulmer til det helt store. Så jeg tror, det bliver en rigtig dejlig sommer. Det håber jeg. Det er jeg fortjent i hvert fald. Det synes jeg selv. Jeg fandt først ud af hendes efternavn i går, så det er rimelig nyt. Så nyt er det faktisk, og det er jo spændende. Så nu må vi se, om det var ved. Men det tror jeg, det har en klar idé om, at hun må godt få lov at lusse mig på øreflippen. Jeg vil gerne have, at hun er det første, jeg ser, når jeg åbner øjnene, og det sidste, jeg ser, når jeg går i seng. Ja, hende er jeg meget glad for. Meget. Jeg står for en McDonald's. Godt så. Hej så længe. Ja, nu skal jeg nusse lidt på øreflippen, så skal jeg kysse på hende, så hun ligner en rosin i ansigtet. Det er det første, jeg gør. Og så i morgen tager vi til Malmø og kigger på lidt lejlighed og noget, fordi hun skal starte som designer, havde hun planer om, på studie over i Sverige. Så var det jo passende at købe lejlighed der. Hende der, hun kan lokke mig til hvad som helst. Det er der ikke mange, der kan, men hende der, det skal I ikke sige til hende. Det er ikke godt af at få at vide, de skal holde lidt nede nemlig. Ja, med måde, ikke? Men jo, det kan hun. Det kunne hun sagtens. Hun kan også godt få mig til at flytte til Afrika. Det er snilt. Det er snilt. Hende er jeg meget glad for. Det fornemmer du ligesom, ikke? Ja, det er dejligt. Jeg stoppede i den kongelige livgarde, og det havde jeg rigtig godt af. Jamen, jeg var ligesom alle de andre. Jeg kunne også det hele på den halve tid. Og da det kom til stykket, der kunne jeg ikke en skid, for at sige det rent ud. Jeg kunne intet. Og jeg var også så dygtig. Der var ikke nogen, der skulle lære mig noget. Men en lille slag i ansigtet, tekstiklerne på hubblokken, så de hæver. Det hjælper på hørelsen. Skæg nok. Og det er der, essensen ligger. Dem her, de er ikke til at pynse med. De er faktisk kun til et primært formål, der jeg hører efter. Og denne her på polen, den er til at sidde på. Ikke andet. Jamen skal vi så ikke gøre det, vi er bedst til? De 3 nemmeste ting i verden går lige pludselig hen og bliver det sværeste. For det vi skal, når vi er små, uagerlige og sårbare som teenager, der er at sidde stille, hold kæft og lave vores lektier. Længere er den ikke. Og når du så bliver 18, så giver du den bare gas, og så får du selv alle de slag, som gør, at man vokser og lærer. Man vokser med alderen, man vokser med opgaven, ikke? Og hvorfor går vi ned i knæ og falder? Det er fordi, vi skal lære at rejse os op igen. Og det kan de ikke i dag. Så alle de skal have hjælp og psykolog og mor og far og alt det der. Men de vil godt gå rundt og være noget, de ikke er. Jamen lad være med det. Vær dig selv. Man kan ikke være venner med alle, og man kan ikke blive elsket af alle. Men hvis man bare er sig selv som udgangspunkt, så har folk noget konkret at forholde sig til. Og der er mange unge mennesker, hvis du kigger på dem i dag, der ligger en facade. Du ved, de bliver tatoveret, testosteron, de tager hormoner. Og når det kommer et stykke, så er de nogle små, søde, rare drenge, der bare lige skal have et slag i ansigtet en gang imellem. Og lige have lidt prøv at høre, min ven. Sådan går det ikke. Nu skal du opføre dig ordentligt, for ellers så må du betale prisen. Og det vil de heller ikke. Og der er kun en måde at lære dem det på. Ud og være dygtig. Få nogle slag over nakken, kom tilbage, få et kiks og et glas mælk. Jeg sagde det til dig, og så prøver vi igen. Og det er utrolig vigtigt. Vi skal til Sverige, og vi skal holde lidt hånden, og så skal jeg pille det der generthed af hende. Men det bliver et projekt, jeg tager mig kærligt af. Ikke? Det har jeg hele weekenden til. Ja.